Hvad skal du lave? Jeg skal stå for morgennyhederne her klokken 8. Seriøst? Jeg skal lave hvad for den samme? Okay. Men hvad skal du så snakke om i dit indslag? Det amerikanske præsidentvalg. Donald Trump han fører. Det var sgu da ikke særlig godt. Nej, det er ikke. Godmorgen, klokken 8. Velkommen til morgennyhederne. Præsidentvalget i New Hampshire blev skudt i gang i morges. Optællingen er begyndt, og indtil videre er det Donald Trump fra det republikanske parti, der ligger i førersædet med de røde stemmer. Ted Cruz under ham dog i nakken med kun 2% til forskel. Og nu til vejret. Du ved udmærket godt, at du skal have fundet en praktikplads inden den 5. februar. Og du har ikke engang søgt, så må jeg finde en til dig. Ja, her er en. Det er selvværket. Men kan jeg ikke også godt lige få mandagen til at lede efter en anden praktikplads? Nej, skriv under her. Så her. Du starter på mandag. Ja. Ja, velkommen til elværket. Vi fik først at vide, at du kom i går, så vi har ikke rigtig forberedt noget, du kan lave. Jeg tænker bare, du kan lægge ud med at kigge lidt rundt, se hvad de andre laver. Ja, okay så. Hey Nikolaj. Vi har fyraften nu, men vi har fundet nogle opgaver, du kan lave i morgen, så der kommer du vel bare. Ja, vi ses der. Jo, der er en masse opgaver, når du er færdig med dem, så finder vi bare på et eller andet, du kan lave. Okay, hvad er det for en opgave? Nede i kælderen står der nogle kasser, du kan bare sætte dem her på gulvet. Okay. Hey. Jeg har sat kasserne herude. Ja, det ser fint ud. Så der er et rum nede i kælderen, der står nogle poser, så dem kan du bare sætte ud til skraldemændene. Ja, det skal jeg nok.
Jeg har lagt bruseren. Det er fandme godt, det lange hyl. Der er en ny superhelt i byen. Han kalder sig Det Lange Lyn. Vi har interviewet Dr. Blau, som til synligheden ved noget om situationen. Hej Dr. Blauwitz. Goddag. Du ved til sydenlandet noget om superheltesituationen. Hvad har du at sige til det? Jeg skal lige bede dig om at specificere, hvilken superheltesituation vi snakker om. Det er det såkaldte lange lyn. Altså idiotisk vandekstrakten. Ja. Ja, det er, for nylig så har der været den her lille ven i min nabolag, der har glædt ud i en gul spandekstrakt. Og det han har gjort, det er, at han har løbet rundt, og så har han bare brudt fysikkens lov adskillige gange. Og det er pisseirriterende, for det giver ikke nogen mening. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skal snakke med Dr. Blauwitz. Hvem? Dr. Blauwitz, jeg havde en aftale med ham. Undskyld. Han var til et interview her tidligere. Har en liste, som jeg må se. Altså. Nå. Okay. Hvorfor? Hvorfor gør jeg det her, mand? Det er virkelig fucking nederen. Der er ikke andre, der kan gøre det. Måske langt med, altså. Et lyn det, jeg sgu fandme ikke, mand. What the fuck? Hvordan har det været der? Og det har været super sjovt. Og også mega spændende. Du har også været en god hjælper her. Mange tak. Jeg har så også gjort mit bedste, jo, men... Det regner der også med.
Men jeg synes du har gjort det så godt, så du kan bare tage hjem nu, når du har spist færdig. Jeg er alligevel ikke særlig sulten, så jeg tager bare hjem nu. Ja. God weekend. Lige meget. Vi har på det seneste fået mange flere meldinger om sete UFO'er end almindeligvis, og vi har derfor interviewet den selvudnævnte UFO-ekspert, Wolfgang Nix, omkring situationen. Inden for den sidste uge har jeg spottet 3 UFO'er i min baghave i mit tårn. Det er 3 mere end sædvanligt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, men du skal bare holde øje med din baghave, så du ikke ser... Hvis du ser nogen UFO'er, så skal du fandme det sige det til mig. Ja. I sidste uge blev en dansk eBay-bruger anholdt for at have snydt omkring 200 mennesker for en sum af 1,2 millioner kroner. Sælgeren udgav sig for at sælge iPhone 7, og politiet modtog flere anmeldelser, men på grund af underbemanding... Jeg har et spørgsmål! Hvad der er så vigtigt, du har brug for at afrunde med din live udsendelse? Jeg vil bare snakke med Dr. Blauvitz. Hvad snakker du om? Hvem er det? Du ved udmærket, hvem Dr. Blauvitz er. Snakker om... Så kræfter han tilbage til det, hun hører til. Hvor er Blauvitz? Han er ikke med, jeg skammer af med ham. Han er så meget. Kommer han ikke tilbage? Det handler om. Hvad vil du med mig? Skal aflade dig. Og hvad så nu? Din kaffe skal aflades. Hvad? Gå derover. Hvad? Gå nu bare derover! Okay, undskyld. Hvor ved den? Ikke den. Hvor ved den der? So I said, no, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed down. Halløj alle sammen. Jeg er Bolleknop for Sverige, Anton Gabriel. Og i dag... Nej, det skal jeg ikke sige. Jeg hedder Wolfgang. Er klar? Ja. Han kan sige på det lange lyn. Her har vi lynet ham selv.